Tre aftens kamp vinder 4-4 den her træningskamp mod Thisted. Hvad tænker du umiddelbart nu efter at have spillet den her sidste testkamp? Altså, jeg synes, vi har nogle gode momenter, men vi er ikke tilfredse med at lukke 4 mål ind, og jeg synes, at vi skulle sidde bedre på spillet. Så selvfølgelig er det positivt, at vi scorer 4 gange, og vi får også sat noget okay spil op til tider, men sådan, generelt så er vi ikke helt tilfredse med kampen. Nej, vi kan høre både pausen og så også efter kampen her, at jeres cheftræner Niklas, han er vildt talt heller ikke tilfreds med det, der bliver leveret i dag. Ja, men altså, det er helt fair. Altså, vi skal være der i en kamp som i dag. Jeg synes, vi har et bedre hold end sidste. Jeg synes, vi skulle gå ud og vise det. Jeg synes, vi dominerer meget mere. Og ja, det hele startede lige midt med 5 kampe på 2 uger, så vi skal være der. Jeg tvivler så heller ikke på, at vi nok skal være der, når vi spiller i Køge næste weekend. Men det er jo selvfølgelig rart at have et endnu bedre afsæt, end det ville være i dag. Ja, 4-4, det siger næsten alt godt offensivt, måske knap så godt defensivt for at sige det mildt. Med tanke på, at man skal møde Barcelona inden alt for længe, og så lukker 4 mål ind i aften, er man sådan en lille smule bekymret som anfører? Nej, det er faktisk ikke. Jeg er sikker på, at de ting, vi laver fejl i dag, det skal vi nok få repareret, og jeg tror virkelig meget på vores hold, så jeg er ikke bange for, at vi skal ud og spille mod Køge og Barcelona nu. Jeg stoler på, at vi nok skal være der og gøre det ordentligt, når det gælder.